Og tingeling, det lyder bare som ingenting. Nu siger vi altså stop. Arbejdsgiv kan rende og hop. Dag, og velkommen til Spørg Ulla. Så skal vi i jureringen igen, så få lige snart de paragrafhandsker. Og jeg har fået brev fra Peter. Han spørger til det med at forlænge midlertidige ansættelser. Han skriver, Kære Ulla. Jeg er nu blevet tilbudt en forlængelse af min ansættelse for tredje gang. Ledelsen begrunder det med, at der nu bliver ved med at komme flere opgaver ind. Er det ikke rigtigt forstået, at man kun kan forlænge en ansættelse to gange, og at man tredje gang automatisk bliver fastansat? Venlig hilsen, Peter. Altså Peter, den er helt gal. Det der med to gange gratis forlængelse og tredje stræk, og du er fastansat, de regler altså blev ændret for 100 år siden. Så nu må I altså lige stille skarpt. Første meget vigtige budskab. Hvis du bliver ansat i en midlertidig stilling, det kan være til et bestemt projekt eller for en bestemt periode, så kan arbejdsgiver kun forlænge ansættelsen, hvis det er begrundet i objektive forhold. Det står i lov om tidsbegrænset ansættelse. Der skal altså være en rigtig god grund til at lade være med at fastansætte, og det gælder allerede første gang arbejdsgiver vil forlænge. Og en rigtig god grund, det kan være, at en kollega går på barsel eller bliver langtidssygemeldt, eller et projekt uforudset trækker ud. Men det er altså ikke nogen god grund, at der kommer flere projekter ind, fordi det gør der altså hele tiden. Så Peter, det må din chef altså lige tage til Wonderland med. Og hvis der ikke er en rigtig god grund, jamen, så betragtes du som fastansat, og så kan du kun siges op med funktionærlovens opsigelsesvarsler. Det var den. Nummer to meget vigtige budskab. Hvis du får tilbud om en forlængelse, og der er en rigtig god grund, så skal du sørge for at få begrundelsen på skrift, så du kan vise den til A-kassen, hvis du bliver ledig på et tidspunkt. Det er vigtigt med skriftlig dokumentation. Og hvis du siger ja tak, så skal du holde øje med, at arbejdsgiver ikke snyder udenom og laver hul i ansættelsen. Sådan så, at der lige pludselig er en måned eller to, hvor du ikke er ansat, for eksempel hen over sommeren. Fordi så er det ikke længere en forlængelse, så er det en helt ny ansættelse. Og så er vi ude over lovens beskyttelse. Så få lige sat den sammen. Sådan. Ja, og hvis I bare sidder der og kigger og siger ja ja, til den ene forlængelse efter den anden, uden at stoppe op og spørge, hvorfor blev jeg ikke fastansat, og ikke får en rigtig god begrundelse af jeres ledelse, så har jeg bare en ting at sige til jer. Så beder I selv om det. Puh.